Steffen Kielstrup, vi har været på træningslejr nu i 10 dage. Hvordan synes du, det er gået? Jamen, jeg synes, det er gået rigtig godt. Vi har fået trænet en masse hernede. Det har både været noget hård træning, fysisk træning, vi har haft, men vi har også haft det, vi gerne vil med en masse spil. Og både offensiv og defensiv, synes jeg, vi har fået lagt på rigtig meget hernede. Så det er gået rigtig godt, synes jeg. På den her tur er der to nye trænere med. Der er en svensk assistenttræner, Johan Sandahl, og så er der den fysiske træner Sipan. Hvordan har det været der for dem ind omkring holdet? Oh, det er helt klart gavnet hele klubben og hele truppen her. Ikke? Jorden, ikke, der kommer ind med noget humør på. Er sådan en assistenttræner, som jeg rigtig godt kan lide. Ikke? Han har en masse gode historier at kunne fortælle, men samtidig så er han kompetent på de områder, han bevæger sig ind i. Ikke? Så det er klart en forstærkning af vores trup. Så har vi fået Chipian ind, ikke? En fysisk træner, må jeg sige, der har et kæmpe stort, hvad skal man sige, en værktøjskasse, han kan hive nogle ting op af, ikke? Han er virkelig kompetent, ikke? Alt hvad han foretager sig, der er det med omtanke, og der er hele tiden en plan for det, han laver, ikke? Så det må jeg sige, kæmpe, kæmpe stor ros til, at man har fået sådan en mand ind. Man kan godt se, at han kommer fra en stor klub af, der virkelig er kompetent, må jeg sige. Nu er omklædningsrummet jo i den her, både i efterårs, men også forårssæsonen, jo lidt anderledes end mange af de andre omklædningsrum, du tidligere har været i Vejle Boldklub. Hvordan ser du den her internationalisering af både Vejle Boldklub, men også af truppen? Jamen, det er jo klart, at det er jo selvfølgelig et helt andet omklædningsrum, end man har været vant til, ikke, med så mange forskellige nationaliteter, og vi vinder det jo fra den ene yderlighed til den anden, ikke? Men jeg synes egentlig, vi klarer det rigtig godt. Der er en fin kommunikation egentlig på holdet, selvom at det er engelsk, men alle de prøver at bidrage med det bedste, de overhovedet kan, ikke? Og folk, de prøver virkelig at integrere sig, så jeg synes det går over al forventning, og folk, de kommer med godt humør, og det er jo også, man kan sige, det er også nogle af de eksotiske spillere, vi har, ikke? Men det er nogle glade spillere, der godt kan lide at høre noget musik og få lidt dans og lidt glæde ind i hverdagen, ikke? Så det smitter af på alle sammen, ikke? Så det er spændende, det her. Hvad ser du frem til forårssæsonen, der begynder her den 5. marts med en hjemmekamp på Vejle Stadion? Jamen, det er selvfølgelig at se, hvor vi står hen som hold, ikke? Nu har vi haft en god opstart, synes jeg, og vi har haft mulighed for at træne mere sammen, end vi har gjort de sidste halvår, ikke? Jamen, forberede os på det. Samtidig med, at vi har fået nogle nye spændende spillere ind, som kan gøre det rigtig godt for os, og har vist det i træningskampene, så ja, jeg glæder mig helt vildt til at komme i gang og se, om vi kan komme lidt højere op i tabellen, så vi kan være med til at spille om de rigtig sjove pladser. Så har der været besøg hjemmefra hernede. Der har været besøg af to bestyrelsesmedlemmer og den ene, som også er medejer, Claus Eskildsen og GRD. Hvordan har det været? Det er jo ikke lige sådan noget, der har været tradition for, at bestyrelsen har kigget forbi. Nej, det er jo selvfølgelig glædeligt. Det viser også, at der er opbakning hjemmefra, ikke? Og at vi rykker tættere sammen som hold, ikke? Og det er et rigtig godt signal at vise også til de nye spillere og udenlandske spillere, okay, men der kommer altså nogle af de høje herrer, ikke? Så der skal leveres i sådan en klub her, så det er positivt, det synes jeg. Her til sidst har du en besked til fansen. Jamen selvfølgelig, altid kommer og støtte os, det er utrolig vigtigt, og især med det forår, vi går i møde her, ikke? Jamen al den opbakning, vi kan få, ikke? Jamen det er altafgørende for, at man kan præstere ordentligt, så kan vi få fyldt stadion, ikke? Og få noget medvind i sejlene, jamen, så ved vi alle sammen, at så kan det gå rigtig godt.